video kan du lære, hvordan du opretter en aktivitet i Planet. Før du opretter en aktivitet, skal du sikre, at du står på den rigtige dato. Herefter kan du trykke på plusset for at oprette en aktivitet. Giv din aktivitet en overskrift og vælg den farve, der passer til aktiviteten. Bagefter kan du udfylde tidsrummet for aktiviteten og vælge, om der skal være en alarm, og i så fald, hvornår alarmen skal lyde. Du har muligheden for at vælge imellem 9 forskellige typer alarmer til den enkelte aktivitet. Du kan vælge, om alarmen skal gentages op til 3 gange, ligesom en snusfunktion. Til sidst kan du vælge, om aktiviteten skal gentages efter et fast gentagelsesmønster, eller om du skal lave din aktivitet til en favorit. I så fald skal du trykke på stjernen. I det her eksempel gentages aktiviteten hver uge, og der sættes en slutdato for gentagelsen. Du er nu kommet til beskrivelsen. Her kan du skrive sammenhængende tekstbidder og indsætte links. Du kan også indsætte billeder alt efter behov. Her kan du bruge de billeder, du har liggende på din computer eller din telefon. Og så kan du tilføje en huskeliste. Huskelisten kan laves lige så lang, som der er behov for. Når du er færdig, vinges aktiviteten af, så den gemmes. Nu er aktiviteten klar til brug. Har du gemt din aktivitet som en favorit, finder du den næste gang ved at trykke på stjernen.